have lov til at læse op. Anders har været frivillig vejleder i Vejle i 4 år. Det mærkes tydeligt, at UFL er Anders' hjerteblod og arbejde. Anders er til stede til alle klubaftener, på weekendture osv. Desuden fungerer han som mentor for mange af vores unge og hjælper dem med diverse opgaver, der opstår, når de unge blandt andet flytter hjemmefra. Anders hjælper i øvrigt, hvor han kan, og som rækker langt ud over UFL's klubaften. Desuden er han aktiv i diverse bestyrelser, råd og har deltaget i Lilleværs bestyrelseskursus. Alt det, der har medvirket til, at UF Vejle er blevet synlig i området. Anders er meget vellidt af de unge og er en gave for vores klub. Og nu når jeg lige har den her mikrofon, så har vi en gave mere, der ligger her. Og vi har det sådan i vores bestyrelse, at når man nu har været aktiv i bestyrelsen i 3 år eller derover, og vælger at stoppe, så synes vi, at man fortjener en pris. Og Jonna, du har jo valgt at stoppe. Så derfor har vi en lille gave til dig, eller en pris, som tak for dit medvirkning i vores bestyrelse.